Jeg har Randers Roklub i rigtig mange år døjet med at få samlet folk, når vi skulle have pontoner, både i vandet og op ad vandet, når det var sæson til det. Og pontonerne har så også fået en alder, hvor de skal til at skiftes og vedligeholdes ret kraftigt med nyt træ og sådan noget. Så vi har i år været på udkig efter nye pontoner, og så fik vi ind af brevsprækken her i år en reklame for Egholm Nordic med nogle nye pontonsystemer, som var vedligeholdelsesfri. Og specielt det vedligeholdelsesfri, det var det, vi blev mærke i. Vi har ikke set så meget på priserne, men nu har vi i Randers Roklub sparet godt og grundigt sammen i over 20 år til nye pontoner, så nu har vi købt et godt sæt, og dem ser vi altså frem til at få meget fornøjelse af. Altså ikke arbejdsmæssigt, men når vi skal til at ud og ro. Og det er åbenbart det første sæt i Norden, eller i hele Nordeuropa i hvert fald, hvor vi kan sænke en sliske, så vi kan køre bådene direkte i vandet. Det er jo også dejligt nemt, for vi er ved at være en klub med nogle medlemmer, som er blevet lidt op i årene. Vi har ikke så mange ungdomsroere nu, men nu har vi fået en sliske, som afhjælper, så vi ikke skal løfte i bådene, og det er rigtig godt.